Jeg har hørt det igennem FCM Klub Samarbejde, at man kunne komme på super godt og lære en kursus. Så det tænkte jeg på. Jeg har for det første hørt om trænerakademiet hos min formand i Herning Fremad, Brian. Fortalte rigtig godt om det i forhold til, at der var nogle ting, man kunne udvikle sig på, og en masse dialog med andre trænere på et højt niveau. Jamen, det har jeg hørt i Brand IF, at det er et godt trænerakademi. Alle dem, der har været på det, har kun hørt positivt omkring. Fordi jeg gerne vil dygtiggøre mig selv endnu mere og udvikle mine færdigheder som træner. Jamen primært så er det udvikling. Jeg er forældretræner og har ikke haft nogen kurser på diverse træner og kurser. Så jeg kunne godt tænke mig at udvikle mig lidt på mange parametre, så du er egentlig den, men derfor. Jamen det var for at få mere i trænerværktøjskassen og for at blive en dygtigere træner selvfølgelig. Jeg har lært mange ting. Det er svært at lige pensle ud, hvad man sådan lige skal sige, men altså, jeg har blandt andet fået en masse værktøjer med mig videre til at kunne træne og lære fra mig på en måde, så man formår at ramme alle spillere på alle niveauer, så man kan udvikle den enkelte spiller på det niveau, spilleren nu er på. Personlig udvikling, frem for alt, kort og præcist. Specielt det med at tilpasse øvelserne i forhold til niveau og antal, det har jeg bragt, det har jeg bragt med til hjemmeklubben. Hurtigt at få tilpasset tingene, så det glider bedre. Det har jeg allerede fået ud af det, synes jeg. Så en masse gode nye øvelser, som jeg har snakket med mine trænerkollegaer om på kurset. Ja, det kan jeg godt. Det er anderledes i forhold til et andet kursus, jeg har været på, og så virker det meget professionelt. Ja, jeg synes lige præcis det med, at man får mulighed for at snakke med andre træner om de samme ting, som man render og laver i sin hverdag. Altså den her erfaring, man kan få og give til hinanden, det synes jeg helt klart, man kan få noget ud af. Der er nogle ting, som jeg ikke havde tænkt på, som lige pludselig bliver bragt på bordet, når vi sidder og snakker. Det synes jeg helt bestemt, at jeg godt vil anbefale jer træner at tage på. Ja, helt bestemt. Det har været utroligt lært og spændende, og jeg har udviklet mig som træner igennem det akademi her, så helt sikkert. Det, at man skal træne og udvikle på forskellige måder, afhængig af hvor spilleren er henne i deres udvikling, det har man lært igennem sådan en akademi her. Og så har man fået masser af ny inspiration til træning og nye træningsmetoder. Og så har man fået en masse fede bekendtskaber, ny omgangskreds, sparringspartner, så det har været fint, super fint. Men det er jo lige præcis noget af det her, der er blevet fyldt i rygsækken i forhold til øvelser. Hvordan kan man tilpasse dem hurtigt, både i forhold til niveauer og antallet af spillere. Mere erfaring, flere øvelser egentlig generelt, som man har fået snakket om og set på banerne i IKAST til kurser. Det er noget, jeg synes, man har fået med sig altså fra kurserne, så det har været rigtig, rigtig fint. Man blev mere bevidst omkring planlægning og udførelse af træningspas og øvelser og så videre. Og samtidig så er jeg blevet dygtigere og blevet mere sikker i min håndtering af unge spillere, som jeg har.